Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag er det onsdag den 24. januar 2024. Ej, det er jo faktisk en måned siden, det var juleaften i dag. I dag, der har min kæreste og jeg taget fri, fordi at vi skal have os en kærestedag. Vi har begge to ret travlt, eller min kæreste har meget travlt med hans virksomhed. Nu har vi sat onsdagen af til at hygge. Vi vågnede klokken 8 af, at der var en tømrer, som vi ikke havde en aftale med, der bankede på. Det blev jeg lidt irriteret over, men han skulle kun lige noget hurtigt. Vi har nemlig haft en vandskade her i opgangen, så lejligheden er sådan lidt ramt af det. Men det er ikke noget vildt nede hos os. Jamen, det var i hvert fald sådan, vi vågnede. Og nu klokken 9. Skjold, han har lige været nede i Rema 1000 og hente noget morgenbrød. Så jeg har lige tændt ovnen, så vi kan få os noget lækkert morgenmad. Jeg havde sådan et ønske om, at jeg gerne ville have boller i dag. Så jeg vil egentlig bare tage mit kamera med hele dagen i dag, så I kan komme med. Og så lad os egentlig bare have en hyggelig dag. Og lad os hoppe ud i køkkenet nu til ham, hvor at, jeg kan høre, at han står og kokkerer. Ja, altså hvad? Præcis. Vi blev vækket. Ja, okay, det jeg fortalte lige, vi blev vækket, og vi ikke vidste, vi ville blive vækket, fordi vi havde ikke nogen aftale. Kom og godt se, jeg blev sur. Ja, vi er bare ikke mindre, når så venter os at kigge på. Jeg blev glad igen. Jeg var sgu meget morgensur lige der. Det var fordi, jeg havde set frem til sådan, jeg havde lige romantiseret, at vi skulle sådan vågne sammen og ligge i sengen, og sådan lige blev sådan, der er nogen, der bakker på. Det der, det ser faktisk ret sejt ud. Copenhagen Craftsman i sit rette habitat. Hold kæft, det er en kaffe, der vil noget af det her. Græskarboller og havrestykker. Bollerne er herinde. Når det er hyggemorgen, så står den på P4 morgen. Så er der boller. Var det fordi, det var de to ældre lag? Lige præcis. Yay. Yeah. Jeg skal have pålægchokolade på. Hvad skal du have på? Ost. Klokken den er lige blevet 10. Vi har fået spist vores morgenmad. Det var lækkert med nogle boller fra ovnen. Vi skal også i fitness i dag. Jeg har virkelig gerne vil have min kæreste med i det fitnesscenter, jeg træner i. Så vi skal op og have en god pooltræning sammen. Så kører vi efter mit program, og det har han sagt ja til, så det tænker jeg bare kunne være mega hyggeligt. Men inden da, så vil vi lige slå mave, og vi er faktisk i gang med at se en film. Vi er nemlig i gang med at se Ser du månen, Daniel, som jeg har set, dengang den kom ud i 2019. Min kæreste har aldrig set den før, og den er jo mega god. Man skal nok lige være et par år for at se den, ikke? Fordi den kan godt være lidt barsk. Og vi har stadig ikke wifi, så jeg skal lige lave internetdeling til mit fjernsyn. Hvis I så min sidste vlog, så fortalte jeg nemlig, at vi ikke havde wifi, og det er mega irriterende. Så jeg går bare afventende og venter på et opkald, som slet ikke har fundet sted. Og nu er det altså onsdag. Så vi kører på internetdelinger. Der er bare sindssygt gode film på Viaplay. Det er helt sygt, hvor mange der faktisk er. Det er bare syg fortælling, det her. Det er helt vildt at tænke på, at det faktisk er sket i virkeligheden. Man kan ikke se god film uden dyne. GN Street. Må jeg ligge der så? Ja. Jeg plejer altså at stå herude alene og vlogge, fordi du er på arbejde. Vi har fået set filmen nu, og klokken den er blevet 12. Det kan man sige, at vi skal være klar til lige at smutte en tur i fitness. Tak. Så du måske det over? Ja. Vi har lige fået en pakke ind fra Globe Studios. Prøv lige at se. Jeg elsker seriøst den her. Den har jeg fået i en størrelse small. De har lige fået den tilbage på lager. Så de har været så søde at sende sådan en her beanie med. Ej, en flot hue. Og nogle sokker. Ej, den ser godt ud. Det var faktisk min mors første gave til Skjold. Ej, hvor den flot. Og du har den i en størrelse large. Så ved jeg godt, hvad jeg skal have på i dag, når vi skal på strået. Skal du have den på i hvid? Ja. Ny hue. Det plejer altså at være mig, der står alene og siger, så nu skal jeg lige i fitness og hopper ned på min slæde. Nu er du med, fordi vi har kærestedag. Simpelthen. Jeg glæder mig altså til, at du skal træne i mit center. Det var sjovt, jeg har aldrig været, tror jeg. Jo, ikke engang. Du overvejede jo at starte dengang, vi var begyndt at ses. Men så fordi han så, at jeg træner dig, så ville han ikke virke som sådan en stalker-type, der lige pludselig kom og trænede samme sted. Nå, men nu vil vi hoppe ned på vores slæder. Ja, jeg skal have en cykel med. Ja, god idé. We'll be right back.
mig til vloggen. Det er fordi, at den ligger ned. Sådan her. Så det er andet format end til din Snapchat story. Ja. Okay. Klokken den er blevet 14:18 nu, og vi sidder på grød. Vi skulle lige have os en portion risengrød til frokost. Det er den 24. Og vi er begge i træningstøj. Ja, for vi har ikke været hjemme, så vi sidder her. Og det er virkelig dårligt vejr. Det blæser og regner. Så vi har lige fået en kaffe og en varm kakao. Det er lidt Pac-Man, der spiser et hjerte. Ja, Pac-Man, der spiser et hjerte. Det er lidt til dig. Det må vi ikke så meget gøre. Det er en type, der gør det alligevel, så det er lidt skældt. Du kender mig så godt. Så tænkte jeg, at det skal ikke så meget. Og så siger du, at jeg har gjort det alligevel. Bare for noget. Så er der grød til gagen. Det er bare. Ja, og jeg skal også lige have sådan en her. Vi skal på strået, og det er allerede blevet mærket udenfor. Nå, vi skal lige vise de her trøjer. Den er mega sej, den her. Skal jeg komme lige? Wow, det klæder han godt. Det er lidt sejt. Large, er der noget på ryggen? Small. Nej, jeg elsker deres strik. Det ser godt ud. Jeg skal lige have et billede af det. Outfits. Så huen er fra Division. Jakken er fra Sarat. Så har vi jo som sagt den her Zipknit. Den er fra Globe Studios. Mine jeans her, de er fra Naked. Og så har jeg Nike sko. Sneakers. De er faktisk fucking søde, dem her. Hvad har du på? Jeg har New Balance sko. Et par bukser fra Suit Supply. Rigtig flotte. Også den samme by blå. Kan vi tage på strædet? Ja. Vi står lige og venter på metro, fordi vi skal lige ind på strøm, som sagt. Hvilke butikker er det, du vil ind i? Supply. Normalt. Det tager vi bare på vej hjem. Så nu har vi lige været inde i første butik, og vi var inde i Suit Supply, som nok er Sjøls yndlingstøjbutik. Det er jo noget fint tøj. Det gør de. Så nu har du lige fået købt nogle bukser, og de skulle bare lige lægges op og sådan noget. Så det gør de personlige skrædder derinde til ham nu. Så er de klar med på dagen. Perfekt. Og nu skal vi lige ned og købe mærket forbi min gamle lejlighed. Og så skal vi lige pilgrim, for jeg vil faktisk gerne lige have lavet et hul i, eller to i øret. Er det okay? Ja, den brænder lige. Er den, man kan i hvert fald mærke det. Smukt. Vi var lige inde i pilgrim, som I så, og jeg fik jo som sagt lige skudt to huller i ørerne. Så nu har jeg fire huller i hver, og så købte jeg også lige nogle mega flotte øreringe og sådan en halskæde, som jeg lige kan sætte klip ind af her. Jeg synes i hvert fald, de var mega cute, så det blev 708 kroner i alt. Og nu er vi på vej tilbage til Suit Supply, fordi Skjolds bukser allerede er blevet lavet af skrædderen, så de er klar til afhentning. Vi er altså lige kommet hjem, og vi var også lige i en normal på vejen hjem, fordi vi manglede bare en masse ting. Altså vaskemiddel, vatrondeller, nye tandbørster, nye tandpasta, alt muligt. Jeg skal til at lave også noget aftensmad. Klokken er også 18:53. Og i dag, der står den på HelloFresh. Den her video er faktisk også sponsoreret af HelloFresh, så jeg har altså også en rabatkode til jer, hvis I også godt kunne tænke jer at afprøve HelloFresh. Vi er i hvert fald mega glade for det herhjemme, så du kan enten indtaste min rabatkode LOUISEJANUAR, eller gå ned i beskrivelsesboksen, hvor at jeg har lagt et link, så vil rabatkoden nemlig bare være automatisk tilkoblet. Rabatkoden gør nemlig, at I sparer 1.199 kroner på 5 af jeres første måltidskasser. Min kæreste og jeg, vi får en måltidskasse en gang om ugen med 3 måltider i. Det passer bare sådan perfekt til vores behov. Det er mega fedt at vide, at man bare har et helt måltid liggende, som man bare kan lave, fordi alle ingredienserne er der, opskriften er der, og man skal ikke ned og handle. Og så er der altså også bare en garanti på, at det smager virkelig godt hver gang. I kan faktisk også bare scanne den her QR-kode, så kommer I direkte til rabatten. Og så skal det lige siges, at rabatten kun er gyldig hos nye kunder hos HelloFresh, eller hvis du har haft dit abonnement opsagt i minimum 12 måneder. Så jeg er mega sulten, og jeg har glædet mig at se frem til det her måltid hele dagen. Her i forårs lavede vi også en ret, den smagte sindssygt godt. Det var den her ret, jeg kan lige lægge et billede ind af den her, eller en lille video, den smagte seriøst. Så i dag, der kan jeg simpelthen vælge mellem de her to. Den ene, det er den her libanesiske kyllingemasse med gyldne ostetortillas og hummus dressing.
Og så kan jeg vælge den her ovenbagt pasta. Oksekød og bønnepasta med bechamelsauce og frisk persille. Mmm, sygt nok. Sådan lidt lasagne-agtigt med bønner. Jeg tror, vi går med den her i aften. Den har jeg lige lyst til. Ej, man skal lave sin egen bechamelsauce. What? Det bliver spændende. Nå, men jeg skal bare lige finde den her 30. Så har vi alle ingredienserne her i. Og så har vi bare opskriften step by step her bagved. Noget, som jeg også synes er mega fedt med HelloFresh, det er, at man lærer sindssygt meget i et køkken. Første gang, jeg fik HelloFresh, det var også lige der, jeg var flyttet hjemmefra. Så der var man jo ikke så erfaren. Og jeg har bare lært sådan rigtig mange lækre smagsvarianter og gode tips og tricks. Takket være HelloFresh. Så nu er jeg mega sulten, min mave rumler, og jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med at konkurrere den her ret. Vores mad er i ovnen, og jeg hedder, man lige kunne se mig der. Hello! Vores mad er i ovnen, og hello! Nej, men vi har jo kærestedag i dag, så vi har besluttet, at vi godt må se noget fjernsyn. Altså, spise mad. Se. Hvad siger man? Spis foran fjernsynet. Så det skal vi selvfølgelig, så nu skal vi lige finde noget, vi synes er sjovt at se. Nå. Vi er ret store fan af at se Sporløs. Åh nej, hvad har du nu? Kaviar. Er det? Det er jo de der... Det er det der, man parer op på en æggemad. En mærkelig kaviar. Mm. Det er jo ikke sukkernødskaviar. Nej, det smager jo tænkt godt. Nu er vores mad færdig. Det er jo faktisk ikke ost, der ovenpå. Det er det der panko-rasp. Det er derfor, det ikke er sådan helt smeltet. Det ligner, at det er revet ost, der ikke er smeltet. Men I don't know. Åh, oh. Pas på, alarm, alarm, varm mad. Her er den altså. Så nu skal den bare lige anrettes i de her to skåle. Så er der eddermame lækker aftensmad. Mmm, jeg glæder mig til at smage det. Okay, jeg har lige fået en sort trøje på, fordi min kæreste nægtede, at jeg spiste i den nye hvide. Han ved godt, jeg spiller. Nu er der taste test. Mmm. Det smager sådan med lasagne-agtigt. Mmm, mega godt med det der persille. Rigtig god ret. Det der er mega smart, det er også, at det er portionsanrettet, så vi har de her to portioner, and that's it. Så kan man jo også vælge at tage til fire personer, hvis man selvfølgelig er fire personer, ellers så kan man bare lave en stor portion, så man har flere, altså til dagen efter os. Men husk, at I kan gå ned i beskrivelseboksen og trykke på mit link for at spare 1199 kroner på 5 af jeres første måltidskasser. Det hele, det vil lige stå ned i beskrivelseboksen, og ellers så er min kode her i januar, Louise Januar. Nu vil vi spise det her og se Sporløs. Det tænker jeg. Okay, så sætter jeg det på. Godnat. Okay, nej, nu skal du afslutte videoen. Du ved, hvad jeg skal sige. Du skal gøre det på en rigtig YouTube-måde. Like og subscribe. Nej, det er ikke det, jeg siger. Det er ikke det, jeg siger. Kom, lav en ordentlig outro, det her er din kanal. Simpelthen, jeg vidste, hvordan det lyder. Men du plejer ikke at sige noget om. Hvis du ser hele vejen. Men hvad skal jeg sige? Det er jo det, du skal være YouTuber nu. Vi er blevet færdige for i aften, og nu først til tænder. Hvad skal I sige? Tak fordi I har fulgt med. Og hvis I har set med, så subscribe. Og skriv godnat, hvis I har set det her til. Så like-rate dem. Like-reactor. Du skal sige, hvad synes du om i dag? Hvad skal jeg spørge dem? Nej, men nej. Har du vildt dig i dag? Jeg har ikke nogen dag. Det er en fantastisk dag. God kærestedag. Ja. Det er vores weekend. Vores weekend med en onsdag. Så jeg håber, at I også har det ligesom I ser ud. Skide godt. Godnat. Godnat. Hej hej.